Hej alle sammen, og velkommen til den her unboxing af Sennheiser ING-sæt. Det her det er et Sennheiser-sæt med en wireless modtager og sender og en tilhørende lavalier microphone. Og det er super spændende. Som man kan læse her på forsiden af boksen, så er det en EK100G3 Compact Diversity Receiver, en SK100G3 Bodypack Transmitter. Og udover det, så er der en MI2 Clip-on Microphone, en standard mikrofon, ikke noget voldsomt god kvalitet, men alligevel så er det en super udmærket mikrofon. Lad os se, hvad der findes inde i denne her fine æske fra Sennheiser. Vi starter med at åbne den her fra siden af, og sådan der. Og det første, vi ser, når vi åbner den her boks her, det er simpelthen en manual, tror jeg det er. Den gider vi ikke læse. Udover det, så ligger der noget andet fis og ballade hernede i, som vi ikke er interesseret i lige nu. Det vi er interesseret i, det er simpelthen det, der ligger nede i den her kasse. Og bum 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 bum, der har vi den. Vores Sennheiser ING-sæt. Og det er altså de her små bassemænd her. Og lad os se, om vi lige kan få pillet en op her. Det her, det er vores, det her, det er vores sender. Nej, det er vores modtager, sorry. Ups. Skal vi se, hvad forskellen er her. Skal vi se her. Det her, det er vores modtager, tror jeg. Det her, det er vores sender. Sådan der. Hvis vi lige prøver at fokusere lidt på dem her. Up. Sådan der. Her, der har vi vores Sennheiser ING modtager og receiver. Og det er altså dem her, som vi bruger til at transmitte receive lyd via en helt normal mikrofon. Det vil sige, at du kan proppe hvilken som helst mikrofon i de her to, og derefter kan du så få den reneste wireless lyd. Og hernede i, der har vi simpelthen en monteringsdimsidut til vores kamera, som også er rigtig, rigtig nyttig, som vi helt sikkert nok skal få brug for. Det bliver vi selvfølgelig nødt til for at få sat oven på kameraet. Herudover, der har vi vores skal vi se, om vi kan se den her. Yes, den kan I godt se. Her der har vi vores vores lille bitte lavalier mikrofon, som er en lille bitte sjov fætter her. Og lad os da lige starte med at prøve at pakke den ud. Hold da kæft. Jeg tror lige, at vi bruger tænderne her. Ja. Sådan der. Sådan der. Som I kan se her, der ligger vores, får man en lille bitte smule ekstra med her. Sådan her. Du får en lille bitte dimsidut med, som du kan smide oven på mikrofonen, som er sådan en lille hætte. Og så har du sådan dine clips her, som du kan sætte i tøjet. Udover det, så har vi selve mikrofonen her, som er sådan en her lille bitte fætter her. Og det er faktisk en udmærket mikrofon. Det kommer vi tilbage til senere, når vi altså tester hele det her setup, så I lige får en smag af, hvordan det hele det hænger sammen. Så har vi nogle flere kabler her og en XLR-dims til at smide i vores, Zoom H6, som vi faktisk, uden at det skal være løgn, bruger lige nu til at optage lyd. Den skal vi altså smide XLR her i og til vores Zoom og ind i vores receiver, og så får vi altså en fantastisk god lyd. Så det jeg synes vi skal nu, det er at vi skal få sat det her til, og ellers så skal vi altså lige prøve at høre, hvordan det hele det spiller, og måske også lige prøve at teste, hvor langt væk at de her mikrofoner rækker. Efter sigende, så skulle de række cirka op til 100 meter væk. Det vil sige, at du kan altså stå 100 meter væk fra din kameramand og stadig have krystalklar lyd. Nu har vi altså fået sat vores receiver til, som er den her, som er sat ind via XLR i vores Zoom H6. Og herover der har vi altså vores anden Sennheiser, som er vores transmitter, som transmitterer vores lyd fra min mikrofon, som jeg har sat på nu. Det der så lige er forskellen, det er at lige om lidt så skal jeg altså lige have skiftet over til den anden mikrofon, og vi kører den ned på en meget meget lav en. Og så prøver jeg altså lige at teste forskellen på de her to, som jeg har på her. Nu kan I lige prøve at få lov til at se
Det her det er vores Sennheiser, og det her det er den, som jeg havde på i forvejen, som ikke er trådløs. Og nu prøver vi lige at... Det vi så tester nu, det er simpelthen lydkvaliteten på den her to, og det gør jeg ved lige at skifte over her, som I nok kommer til at kunne høre. Sådan der. Nu kører vi via vores Sennheiser setup, som forhåbentlig virker rigtig godt. Og som I kan se her, så er de her to altså koblet sammen. Det vil sige, at jeg kan tage den her nu. Hvis jeg lige tager og smider vores anden mikrofon her, så prøver vi lige at lave en lille test på det. Nu prøver jeg at tage mikrofonen her og gå hele vejen herover. Det kan godt være, at der er en lampe i vejen, men som I kan se, så er der stadigvæk lyd igennem. Og jeg er gået over i det, den anden ende af mit køkken, og det er altså det, som sådan en her wireless mikrofon, den kan. Og jeg kan også prøve lige at gå en tur udenfor. Det burde også meget gerne virke super godt. Så hvis vi lige prøver at gå tur udenfor her. Ups, nu kan I så godt nok ikke se mig på kameraet, men det burde gerne virke super, super godt. Så nu prøver vi lige at gå tilbage igen en tur her. Jeg kan varmt anbefale det her setup til jer, der godt kunne tænke jer at lave pranks, whatever, skjulkameraer med lyd, hvor at personen, der bliver optaget, skal være lidt væk fra kameraet. Det er et super nemt setup og rigtig nemt at have på og lige smide i baglommen, og virker rigtig, rigtig, rigtig godt. Så tusind tak, fordi I så med. Vi ses i min næste video. Hej. Prøv lige at vinke.